heavy activity out here. Refugees, all headed for Jerusalem. They never had a chance. Put them! Put them! Flyg them så! Ja! Ja, det var godt! Put them! Skyd dem! Flyg dem! Dengang jeg var en ung, edgy teenager for 100 år siden, der var jeg helt vild med zombier. Men jeg tror selv 14-årige Alexandra havde været sådan lidt skuffet over World War Z. World War Z er nemlig lidt af en lunken fornøjelse. Der er egentlig ikke ret meget galt med det, men det brillerer heller ikke rigtigt. Nu hvor folk sidder med eksamenshjerner, så kan jeg prøve at formulere det, så de også kan forstå det. Det kan kun blive et 7-tal. Spillets univers er bygget på filmen World War Z fra 2013, men hvor filmen fokuserer på Brad Pitt, Jerry Lane og hans familie, tager spillets co-op-kampagne os rundt i verden til 4 forskellige episoder i Japan, Amerika, Rusland og Israel. Og det kan altså spilles både online med rigtige mennesker eller offline med AIs. Swap it out! Personerne, der er med, kan man læse en meget, meget kort baggrundshistorie om. Eller du kan se en animeret bid, efter man har gennemført et enkelt kapitel med dem én gang. Men ellers så bliver man sendt ind i episoderne i en medias race. Og her går luften virkelig af ballonen, for det er svært at føle, at det er vigtigt at gennemføre missionerne, når man ikke har fået nogen grund til at skulle bekymre sig om personerne. Det er tydeligt en halvhjertet undskyldning for bare at plukke zombier ned. Og så med nogen, find den her ting, så vi kan komme videre, strøget ud over det for en god ordens skyld. Men mig nar du ikke, Focus Home. Der er selvfølgelig også en multiplayer-del, hvor man kan være mod hinanden på forskellige maps. Og her er de forskellige discipliner meget standard. King of the Hill, en form for Capture the Flag, hvor det er zombie-vacciner i stedet for flag, Swarm Domination, etc. Til den er der egentlig ikke rigtig så meget at sige, for det er helt fint, men det bringer bestemt ikke noget nyt på bordet. Your team captured the point. Your team has the lead. Your team lost the point. Swarm eliminated. Both teams are tied. Your team lost the lead. En ting, jeg godt vil rose spillet for, er, at det altid er nemt at finde rundt. Der er en fin ledestjerne på skærmen, så man ved, hvor man skal hen, og det kommunikerer klart og tydeligt, hvad man skal, og det er nemt at interagere med de andre spillere. Den eneste ting at sætte en finger på der er, at de kasser, man ikke kan åbne, er de samme modeller, som dem, man godt kan åbne. Hvilket gør, at man kan spille en masse tid på at stå og klikke på en kuffert, man slet ikke kan interagere med. For hvis der er noget, jeg ikke vil midt i en zombie-katastrofe, så er det at stå og ligne en idiot. Så ja, World War Z er helt ok, men det er bare ikke mere end det. Så hvis du gerne vil plukke en masse zombier, så slå til. Men hvis du forventer noget dybere end det, så tror jeg, du bliver skuffet, så tag hellere og find noget andet i stedet. They're gonna over on the base! Gringok, how long do you need? Holy shit! Hold on! Great God Almighty! Well, it works.